Thomas Peters. Mark Bomberen. Og det var Daniel Bertov. Og Thomas Peters. Cruiser Elite. Det er Martin Asser. Martin Asser. Elite nummer 1. Det er det godt. Vincent Gjert and Analyzer. Det sidste der er tilbage. Lars Lars, Lars, han kommer op på en tredje. Vi har fast nu. Det er Mika Vincent, lige nu. Mika Vincent, Ron Askon. Carlos Alvarado, det er klart. Det er Frederik. Det var Mika Jensen. Det var Ron Knudsen.